Lær at sætte dig i den anden sted, både når det handler om mødet ansigt til ansigt, og når vi som samfund træffer beslutninger om hjælp og støtte til dem, der har det svært. Sådan siger Jørgen Henrik Petersen, professor i socialpolitik ved Syddansk Universitet. Han er kritisk over for konkurrencestaten, og det skal vi tale om, når han er min gæst i programmet Søstrene Bisp slår tæser op. Vi skal også tale om reformationen, og mere præcist om, hvad reformationen har betydet på det sociale og på det samfundsmæssige område i Danmark.